Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi snakke lidt om en maveøvelse, som muligvis er den hårdeste og mest effektive øvelse, du overhovedet kan køre for din mave, hvis du kun må køre én øvelse. Det er den eneste øvelse, jeg kender, der kan gøre folk ømme i maven ved at køre den i bare 20 sekunder. Så lad os komme i gang med videoen, så vi kan hoppe i detaljer med, hvilken øvelse det er. Det er en øvelse, som bliver set rigtig positivt på, og en øvelse, der bliver kritiseret rigtig, rigtig meget. Og det er simpelthen at træne mave med et mavehjul. Så lad os hoppe ind i stuen, og så går vi bare i gang med den her øvelse. Det eneste, du skal bruge til den her træning, det er en yogamotte eller et andet skridsikkert underlag, som støtter dine knæ, fordi det kan være hårdt for dem, og et mavehjul. Det er faktisk alt, du skal bruge for at lave den her super effektive øvelse. Og det her udstyr, det kræver altså ikke særlig mange penge. Jeg tror, det koster sådan cirka 150 kroner i alt. Og det er både for en yogamotte og det her mavehjul. Så det er altså rimelig billigt sluppet, hvis det er, at man gerne vil have en effektiv øvelse, du kan køre, uanset hvor du er henne. Hvis vi hopper lidt i dyb med den her øvelse, så er der en grund til, at den bliver kritiseret. Og det er simpelthen fordi, at den påvirker ryggen på en rigtig dårlig måde. Men det er fordi, folk kører den forkert. Jeg vil simpelthen fortælle jer, hvordan du så kører den her øvelse, for at det nok bliver den bedste maveøvelse, du overhovedet kan, i stedet for at det bliver en af de dårligste øvelser, du kan lave. Det folk gør forkert er, at de svejer i ryggen på den her måde, så når de kører ud i øvelsen, så vil alt trykket og presset ligge i rygsøjlen og rygmusklerne, selvom det ikke er dem, der bør bruges i øvelsen. Så hvis man vil lave den korrekt og gøre det til en rigtig effektiv øvelse, så skal man skubbe ryggen opad, på den måde aktiverer man automatisk mavemusklerne, og når man så kører ud og tilbage igen, skal man holde den her holdning. På den måde så vil rygsøjlen være lige, når man kommer ud, og mavemusklerne vil være aktiveret igennem hele øvelsen, særligt når man også kommer tilbage. Ligesom alle andre øvelser, jeg snakker om, så skal man køre dem langsomt og kontrolleret. For hvis man kaster sig for langt ud i den her øvelse, så ender det med, at man kommer til at gøre det forkert, og så bliver det lige pludselig til en dårlig øvelse i stedet. Jeg har tre levels, som du kan lave af den her øvelse. Den første, du kan lave, det er, at du kører halvt ud i øvelsen. Så skal man skubbe ryggen opad, så ruller du ud, indtil du kan mærke, at det spænder i maven, og så ruller du tilbage. Det kan godt være, at det virker, som om det ikke er så meget, men hvis man ikke er vant til at køre den her øvelse, eller aldrig har kørt den, så kan det her gøre en virkelig, virkelig øm på kun 20 sekunder. Så start stille og roligt, hvis det er. Det næste level, du kan lave, det er, at du stadig sidder på knæene, men at du ruller hele vejen ud i øvelsen. Det er her, hvor det er rigtig vigtigt, at man skubber ryggen op og spænder i maven, mens man kører ud hele vejen. På den her måde, så får du det maksimale ud af det i din mave, og den bliver virkelig, virkelig hård, hvis du kun kører den 20 sekunder. Level 3 er måske lidt mere sådan en blære ting, men hvis man kan det her, så er man virkelig, virkelig stærk i sin core. Og det er simpelthen at lave den stående. Når du er stående, så er du automatisk skubbet din ryg op, og du vil derfor få det maksimale ud af det i din mave. Man skal bare passe på med, hvor langt man kommer ud, for hvis det bliver for hårdt, så begynder man at påvirke ryggen igen. Og så skal man stoppe og gå et level tilbage. Et program, du kan køre med det her, det er, at du finder det level, der passer bedst til din styrke. Første dagen kan du køre den 1 gange 20 sekunder. Og det kan godt være, at der er mange af jer, der synes, det lyder som lidt, men jeg vil ved med, at de fleste af jer vil blive ømme af at køre den bare 1 gange 20 sekunder. Næste gang, du kører den, som kan være 2 dage efter eller 3, så kan du begynde at prøve at køre 2 sæt af 20 sekunder. Der er mulighed for, at du bliver rigtig øm af det her, og så kan du holde dig på de 2 gange 20 sekunder, indtil du begynder at have styrken og føler, at du kan øge det igen. Til sidst skal du køre den 3 sæt af 20 sekunder, hvor du så også holder 1 minuts pause mellem hver sæt. Og uanset hvor stærk du er, og uanset hvor meget du har kørt det, så vil det her være super, super effektivt for din mave. Og det fede ved det er, at du ikke kun træner din mave, du får også trænet dine rygmuskler, dine brystmuskler og dine arme, da du skal spænde op i så mange muskler for at kunne være stabil i den her øvelse. Så hvis du vil lave et rigtig fedt program, så kan du køre fullbody-programmet, jeg har lavet inde på kanalen, samtidig med, at når du skal lave mave, så kan du lave det her i stedet. Så du kører dit fullbody-program, og til sidst afslutter du med, kører det her mavehjul.
Og så vil du altså opnå en rigtig, rigtig god træning. Så hvis jeg skriver programmet op, så vil det komme til at se sådan her ud. 1 gang 20 sekunder med mavehjulet. Det her kan du gøre indtil, at du ikke er øm efter du har lavet det. Level 2 kan være 2 gange 20 sekunder, som du også kan lave indtil, at du ikke bliver øm. Og til slut kan du køre 3 sæt af mellem 20 og 30 sekunder. Og det her, der er det selvfølgelig alt efter, hvor stærk du er, om du skal halvt ud eller helt ud. Jeg anbefaler, at du kører det her halvt ud, indtil du bliver stærk nok, og så kører du det helt ud, når du så har styrken til det. Stående er en rigtig, rigtig avanceret udgave af det, så det er først, når du har rigtig godt styr på at køre den helt ud på knæene, at du skal til at bevæge dig ud i at gøre det stående. Ja, så jeg håber, at det er sådan lidt afkræftet eller bekræftet, hvordan du havde det med den her maveøvelse, da det er en virkelig omtalt øvelse, både positivt og kritisk. Men det handler egentlig bare om at lave den rigtigt, for så bliver den rigtig, rigtig effektiv. Og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi bare i min næste video. Tak, fordi I så med. Hej!